Endelig oprandt dagen den 25. august, hvor Energinet.dk og HMN Naturgas havde besluttet, at projekt omlægning af transmissionsledning og indsvejsning af ny ventilgruppe ved Silkeborg Kraft-Varme-Værk skulle udføres. Som følge af motorvejsbyggeriet nord om Silkeborg er det nødvendigt at omlægge dele af naturgasledningen ved Silkeborg. For at arbejdet med indsvejsningen af de nye rørledninger kan udføres, er det nødvendigt, at ledningen fra Sindinghovvej til Vole tømmes for naturgas, en strækning på ca. 11 km med et tryk på 45 bar. Det betyder, at vi skal afbrænde 50.000 kubikmeter naturgas. (10.500) kunder øst for Silkeborg, det vil sige Hammel, Aarhus, Hadsten og Randersområderne, skal mens arbejdet udføres køre på linepack, det vil sige det gas, som vi har i rørene. Cirka 35 svejsere, gasteknikere, ingeniører og entreprenører var på opgaven, som kunne afsluttes efter cirka 24 timers arbejde søndag morgen klokken cirka 7. Alle var selvfølgelig meget trætte, men også meget tilfredse med veludført arbejde. Inden sådan en stor opgave sættes i gang, er der selvfølgelig mange ting, der skal på plads. Herunder hører også information til naboerne. Vi støjer jo desværre en del ved denne afbrænding.